Dennis Høgh, vi tager imod Fremad Amager på søndag, hvor vi igen skal jagte 3 point oven på det her, ja, lidt trælse på at sige det på godt gammeldags jysk, nederlag til Viborg i går. Men jeg tænkte, det er ikke første gang, at du prøver det i din karriere. Hvad gør du selv for at komme videre og ligesom fokusere på næste kamp oven på sådan et nederlag? Jo, men altså nu er vi jo så heldige, at kampen kommer så hurtigt efter, ikke? Det er jo blot 3 dage efter, vi har mødt Viborg, så altså... Som fodboldspiller, så tror jeg bare, det er dejligt, at man skal spille til hurtigt efter og ligesom få lagt det bag sig. Det gode for kampen var så, at vi dominerede den jo totalt i anden halvleg, og kan jo egentlig kun være skuffet over det resultat, kampen ender med. Så det er bare at komme op på hesten igen, og så fortsætte det gode spil, som vi har haft i rigtig mange kampe efterhånden. Så er jeg sikker på, at der nok skal vende 3 point mod Fremad Amager. Ja, Fremad Amager er godt kørende lige for tiden. De har ikke tabt de sidste 4 kampe. Hvad er det for et hold, vi møder? Jo, men det er jo et hold, der har fået ny træner og sådan lidt sammensat flok. Nu vandt vi første opgør med dem over i Sundby, men altså, det er jo et hold, der gerne vil forsøge at spille også med deres nye træner, som har lagt en mere boldbesiddende spillestil for dagen, og det vil vi jo også rigtig gerne, så det bliver en spændende duel mellem 2 hold, der gerne vil spille. Ja, vi mødte dem, som du siger, for lidt over en måned siden, hvor du selv kom på tavlen. Kan vi forvente at se dig på tavlen igen her på Montjasse Park på søndag? Altså jeg gør i hvert fald af mit. Nu havde jeg nogle afbrænder mod Viborg, som jeg er træt af. Men det giver også bare en motivation til at få scoret her i næste kamp. Om det så er mod Fremad Amager, eller hvem det er fuldstændig ligegyldigt. Tak for det.